skulle til at sidde, jeg gider ikke så kigge de 30 igennem nu. Så vi lige bladrer dem igennem, om der er nogen passagerer på flyene. Og så også, der er også kommet en ny kabine på dem her. Kommer en ny forbedring. Tager også flere dage. Tager 3 dage. Kommer en ny, den der nye kabine her. Så der er grønne tal der. Så jeg skulle gerne lige kunne passe sig selv nogle dage der. Så lige bladrer de der 7-17 igennem også, om der overhovedet er nogen passagerer på. Der er også en ny kabine på dem her. En ny, men det kommer først om 2-3 dage. Sådan der. Skylder 4 millioner væk. Men der var tjenere til Bangkok. Der var der fyldt op her. Chennai, Colombo. Nej, Chennai, Bangkok her. Kunne man godt sætte fly ind, den gav plus 6.000. Næste, den der tjener Bengaluru. Jeg må lige kigge på det. Det skal nok nærmest op 100%. Nu se, hvad den står på. Chennai Bangalore. 155%. Det står 141. Og lige ved ikke, hvor meget der er. Der er simpelthen for meget, at du kan sidde og klikke rundt på. Sådan står 155, må se hvor meget det er. Det er 141, så den nærmest den skal mere op.
Og 60. Også fragten, der er der ikke nogen, der flyver den rute her. Så lad os sætte det hele op til 60. Også fragten. Nej, det er fordi ruten er kort. Sådan der. Så vi retter igen der. Så altså ikke bruge hele hver dag, hele flere uger på det her. Sådan 160. Yes, det var så det hele, men jeg skal lige vente til at betale de der penge. Klokken er 12.30 på serveren nu. Nu. Den lægger der. Klokken er 9 om morgenen, så her. Det næste, om et par timer, kommer der masser penge tilbage. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, kommer 1,5 million. Der er 5,5 million. Så kommer måske op på 6, 7 millioner i dag. Over 7 millioner, det er godt nok. Så må lige vente på det. Så også god idé at bare gemme, det var fint nok bare, man skal også tænke på sådan en strategi, om det bare udvide. Så altså, jeg ikke særlig mange, altså i forhold til 200 fly, har jeg altså ikke særlig mange der. Jeg har ikke engang 20 af de der. Så hvis det er på, at jeg tager de helt billige, jeg kan også lige nogle, der er lidt nyere. Jeg behøver ikke at gå og vente på dem, der er 25 år gamle, jeg kan også lige nogen, der er under 10 år gamle. Så som sådan nogle der til 1,4 millioner, til 1,2, sådan nogle der. Kunne lige stemme og sætte ind også, så. Se, der er en der, der er 5 år gammel kun. Så den vil være god. Så det ved jeg ikke, skal vi gøre det, så 1,5 million. Så sæt den en mail eller sådan noget, hvor den får ned. Som der har jeg vist den anden, jeg kan ikke huske det. Eller tjener Bangkok, var der noget der. Så skal vi byde på en. Byde på et fly der.